Værsgo. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I denne video har jeg Emily med, og vi skal smage på de her to ting. Og vi har ikke helt glædet os til det her, fordi der står, det smager lakrids. Altså der, hvor vi købte, og det er sådan virkelig... Er noget en skraldespand? Det er en kop skraldespand. Men det er sådan noget pulver, vi har haft den åben før, så... Så vi skal lige... Ja, vil du åbne? Ja. Og pas på med at spille på dig selv igen. Det er der, hvor vi åbner, hvor hun kommer til at spille. Åh, hun gør det igen! I vil se. Ja, I kan nok ikke se det, men hun spilte... Ej, lugte det. Det stinker. Nu prøver jeg lige at stikke fingeren i. Eventuelt. Okay, jeg lukker. Ej, jeg nægter det. Seriøst, det er så ulækkert. 3, 2, 1. Meget bedre. For 1 til 10 sker den altså 2. Det er fedt lavet. Og det er 2, man smager. 1,5. 1,5. Ja, faktisk burde det være 1,5. Jeg siger bare faktisk bare 1. Så har vi det her. Jeg håber, det smager godt. Ej, jeg tror faktisk, det smager dog, det var. Ej. Det smager faktisk godt. Hvad giver du den? 8,5. Ja, 8,5. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og så ses vi en anden gang. Hej!